Hej med jer. Velkommen til. I dag vil jeg vise jer noget, ja, man kan sige så simpelt, men der er nu lidt mere bag. Og grille en pølse. For det første skal du vide, hvad du spiser. I det her tilfælde, de pølser, vi laver og får lavet til os, det er dansk, fritgående, glade dyr. Der er ikke noget nitrit i, der er ikke noget mel, der er ingen gluten, der er ingenting andet end det gode rene kød, og så er der krydderier. Så smider vi den på grillen. Jeg har sænket det lidt ned. Det er lidt afhængigt af, hvilken grill man har. Jeg oplever, at det virker rigtig godt, hvor man ligesom har lidt afstand fra kulden til grillfrist toppen. Så det spreder sig lidt ud. Det der synes jeg er rigtig godt. Vi vender den hyppigt, så vi holder øje med den. Og så venter at se til et flot resultat, jeg kan vise her med. I gamle dage brugte man, så vidt jeg har forstået, lidt pølsen som en skaldespand. Der røg jeg altså nogle ting, og så er det om at binde nogle ting i her. Fedt og vand og salt. Det bruger vi ikke så meget her. Her er det den rene, reelle vare. Den gode, glade danske gris. De urter og krydderier, der nu hører til. Lavet på en super fin måde. Man kan virkelig se et højt kødindhold her med. Det skal jeg vise jer. Det her, mine damer og herrer. Det der, det er en kødfyldt pølse.